passer perfekt til det her arrangement. Hver en solplads er optaget på alle siderne. Det er så fedt, det her. Og nu er det altså Stevns, der brænder den af herinde og starter med en krafthurtig. Kom så, drenge. Flot. Det gør de rigtig fint. Ja, det gør de. En rigtig god måde at få vinget det forlæns af og skruerne af og strakt krop. Altså det er et lækkert udlæg, og det er sikkert. Ja, han springer højt om den sidste her. Så kan de lukke lidt op for alt det baglæns, de har i godteposen. Kan de nemlig. Og alle pigeholdene, ja, de er færdige. Så de står bare og hæpper. Ja. Det gør det jo ikke mindre intenst. På ingen måde. Kom så, drenge. Der er i hvert fald langt tilløb for ham her. Sindssygt. Han er helt ude på sidste kasse. Ja, han er også høj. Og det er svært, det der. Fuld kraft, Rudi. Brav flik. Dobbelt baglænder. Dobbelt lukket baglænder. Dobbelt lukket. Flot. Lukket fuld. Op og op. Ja. Pladsør omgang. Var det næsten en hofte op? Lukket op. Lukket Den op. sidste. Ja. Bare nå lidt åbent med benene. Ja. Den forreste her, det er ikke så tit mere, man ser sådan en fuldkraft Rudi fra drengen. Han laver også et virkelig godt kraftspring. Ja. Jeg kan godt mærke til det allerede i hans kraft Rudi. Smidig. Kom så. Får vi lige nogle lukkede fuldfuller her. Ja, det må vel så være en ren baglandsomgang, vi skal have nu. Det var en hoftemavn. Du har ret. Ja, det kan nok. Ja. Så kan du være, at du skal lave lukket op nu. Eller der er flere, der skal. Jeg skal nok ikke lave lukket op. Jeg er nu mere spændt på, hvad der kommer nu. Fordi det kan da kun blive rigtig vildt. Dobbeltsko. Dobbelthofte. Ej, det er svært. Flot lavet. Dobbeltstræk. Ja, det er dobbeltstrækkerne selvfølgelig. Dobbeltstræk. Det er klart. Han klarer den. Dobbeltstræk. Ej, hvor var det godt gennemført. Godt valg af trænerne. Ja. Alt er på plads. Sådan, Stevens. Det bliver altså kæmpet for landingerne. Han var helt nede på bagvæggen her. Han blev stående på benene. Jo. Ham her, der synes jeg var flot. Han lavede faktisk en rigtig flot dobbeltstrakt, hvor kroppen var strakt. Og nu skal vi jo se Stevns, som står klar her på kanten af rytmegulvet. 9 friske fyre. Det er altså også intenst. Vi sætter 5 hold i en pulje, som er mega dygtige alle 5. Ja. Værsgo og kæmpe, drenge. Buff. Kan de bare komme her ind i Colosseum og gå amok? Ja. Værsgo. Det var lidt spændende, om det var en gående. Jeg tror det. Jeg synes, de tog mange skridt. Ja, ikke? Jo. Så lad os satse på det. Så var den godkendt, for de blev alle sammen op på hænder. Stå stille, drenge. Rigtigt. Så bliver der charmet lidt ud. Nå. Vi bruger de billige tricks. Ja, det gør det. Man må tage det hele i brug sådan en dag som i dag. Suspekt musik også. Og bliv nu bag stregerne. Ja, det har han glemt. Ja, han var så meget i zonen. Ja, pyt med det. Den ene tiendedel, den tager vi med. Det går nok. Ja. Nu er der en vandret. Den er til gengæld sidder lige i skabet. Den sidder bare. Ja. Det var rigtig fint samtidig her, gruppeelementet. Det må man sige. Den sad godt.
Men rigtig god udstråling på mange af drengene her på holdet. Det er fedt at se. Flot lukket helhop. Sidelænder. En flyverulle. Ej, hvad sejt. Jeg ved ikke, om han skulle være blevet på hovedet. Det tror jeg. Ja. Men sejt, det var det alligevel. Ja, det var det. Har de også haft titlen som efterskolemestre? Ja. Ja, Stevns. De starter simpelthen også på Pegasus. Samme holderrang som Vesterlund-drengene lavede. Ja. Flot til mig. Ja. Flot om her. Og jeg var lige at sige, det er et let spring at starte med, men det er jo bare fordi drengene er dygtige. Det er jo absolut ikke let, og de kommer bare super godt fra start her. Ja, jeg synes i hvert fald, vi har været vidne til, at Pegasus ikke er sådan generelt let for de her efterskoleelever, så... Prøv lad os lige nyde den, der kommer her. Ja. Hælene op til håndstands, trykker, svæver ned. Overslag straks forlænder med halvtro. Det er flot. Og jeg må lige igen rose alle de lærere, instruktører, teamelærere. Det er landstrænere, det er verdensholdsgymnaster, det er alverdens af de allerdygtigste trænere, vi har, der passer på vores unge elever. Svagavn. Han er en høj gymnast, den her. Det er flot, han kan komme rundt straks på den måde. Når man er langt, så ser straks spring, så er det... Det blev faktisk en Baranien. Det ved jeg ikke, om det var meningen. Wow, ej, hvor var det synd. Triple out. Kom så. Og triple. Ja. Han var glad sidste mand. Jeg tror ikke, det var meningen, det skulle være en Baranien. Nej, han kom til at skrue lidt tidligt. Ja. Tabte lige lidt orientering i luften. Ja. Men han landte på benene, og det er faktisk lige meget. En strakt out eller en strakt Baranien. Rent sværhedsmæssigt, så er det lige perfekt. Det var den der, ja, den han ser også lidt overrasket ud. Den er godt nok flot, den der. Det er ærgerligt, vælter. Det er ærgerligt. Men han står klar dernede igen. Kom så, drenge. Sidste omgang. Det er nok noget strækfuld half, vi skal have fat i nu. Ja. Og måske noget skrue. Ja. Ja, der er en half, der stod. Skal de holde på? Strækfuld half. Yes, strækfuld half. Kom så, drenge. Han står godt i trampolinen, ham der. Han vælter. Hopped out. Han er helt... Men det er altså også bare adrenalin og rive.